Det er blevet fredag aften klokken 8, og det er tid til Comedy Boys. I aften medvirker mig, Markus Røiser, Jonas Jørgensen, kameramand, og de to tvillinger, Alexander og Simon Jensen. Nå, lad os se at komme i gang! Det er blevet Comedy Boys, og vi er her nået til de pinlige scener med Carl Jensen. Jeg sidder her omme bag en busk. Der kommer Carl Jensen. Jeg hopper i skjul. Ja, der kommer Carl Jensen. Jeg sidder omme bag en busk, helt i skjul. Carl Jensen, han tager et blad. Nu er det blevet tid til at gøre Carl Jensen fuldstændig til grin. Kom. Hey, Carl Jensen. Ja. Nå, ved du hvordan jeg ved det? Ja. Det er fordi vi har holdt øje med dig de næste par gange, og på fredag kommer du i live tv på Comedy Boys med emnet sjove mennesker. Nu er dejen så god, så den aldrig knækker. Vi finder en, der vil smage den. Vil du smage vores chokolade? Dejen så god, så den aldrig knækker. Ja, tak. Værsgo. Hvad er det? Dejen fra Sverige. Så god, så den aldrig knækker.